Hej og så velkommen til video. I dag skal vi lave en video om Prime, de nye Prime, som lige kom ud. Strawberry Watermelon og Metamoon. Vi starter med Strawberry Watermelon. Det smager meget som noget juice, jeg har smagt før. Jeg tror, jeg vil give den 8 ud af 10. Så har vi Metamoon. Det smager meget ice pop, det her. Jeg vil nok give den en solid 8 ud af 10. Så som jeg vil anbefale af dem her. Mest den her, men også den her. Håber I kunne lide videoen. Hej.